Dette er Mælkevejen. Mælkevejgalaksen ligger i vores solsystem, hvilket vil sige, at vi kan se den fra jorden. Mælkevejen er en bjælkespiralgalakse, som indeholder 200-4 milliarder stjerner, som viser sig over nattehimlen som et bånd af lys. Den ældste stjerne er 13,2 milliarder år, og Mælkevejen er 100.000 lysår i diameter. Der er flere forskellige galaksetyper, heriblandt spiralgalakser, bjælkegalakser og ellipsegalakser. De inddeles efter et system, der oprindeligt blev lavet af den amerikanske astronom Edwin Hubble. Systemet går ud på, hvordan det er, at galakserne ser ud. Dopplereffekten er en stigning eller falden i frekvensen af en lydbølge eller lysbølge. Den indtræder, når iagttageren og kilden nærmer sig eller fjerner sig fra hinanden. Det høres fx tydeligt, når et udrykningskøretøj med sirene passerer. Når lydkilden bevæger sig i forhold til modtageren, så bliver lydbølgerne trukket sammen foran og fra hinanden bagved. Det gør, at lyden bliver højfrekvent, når kilden bevæger sig mod en, og omvendt bliver lyden lavfrekvent, når den bevæger sig væk fra en. Højfrekvent lyd giver lyse toner, og lavfrekvent lyd giver dybe toner. Dopplereffekten har blandt andet stor betydning for den observerende astronomi, idet den fx gør det muligt at bestemme stjerners og galaksers hastighed i forhold til jorden. Rødforskydning spiller en stor rolle for astronomiske objekter. Den bestemmes ved at måle bølgelængden af en kendt spektrallinje i det lys, der modtages på jorden, og sammenligne den med den ikke forskudte bølgelængde. Rødforskydning er, hvis udsenderen og modtageren fjerner sig fra hinanden, og bølgerne bliver trukket fra hinanden, og bølgelængden bliver længere. Edward Hubble opdagede i 1929, at der var en sammenhæng mellem galaksernes afstand og deres rødforskydning. Det viste sig, at jo længere væk en galakse er, desto mere rødforskudt er lyset, der kommer fra den. Indtil videre er sammenhængen ligefrem proportional. En galakses nuværende fart væk fra os, v, hænger sammen med dens nuværende afstand, d, til os ifølge Hubbles lov. V er lige med h gange med d. Hubble-konstanten er lige med 71. Lige meget hvilken retning vi kigger, ser det ud som om de galakser vi observerer bevæger sig væk fra os. Det er fordi universet udvider sig, men det er ikke galakserne der bevæger sig. Det er universet der bliver strakt i alle retninger. Selvom alting ser ud til at bevæge sig væk fra os, betyder det ikke at jorden befinder sig i universets centrum. Faktisk har universet ikke et centrum, og uanset hvor du befinder dig i universet, vil alt omkring dig se ud til at bevæge sig væk. Universet udvider sig hurtigere og hurtigere, det vil sige med accelererende hastighed. Hvis det fortsætter, ender universet med at blive meget stort og meget koldt. Astronomerne ved dog endnu ikke ret meget om, hvad der får universets udvidelse til at accelerere. Derfor kan de heller ikke sige med sikkerhed, om denne udvikling vil stoppe eller blive ved for evigt. Hvis udvidelsen fortsætter med at accelerere for evigt, vil universet også eksistere for evigt, men ikke som vi kender det i dag. Stjernerne vil uddø, og universet vil langsomt blive mørkere og koldere.